Hej alle sammen og velkommen til den her video. Jeg har startet min egen kanal. Og så tænker I nok, hvorfor? Vi sidder der på den anden kanal. Og ja, det er rigtigt, men mig og min lille søster, vi blev for uenige om tingene på hendes kanal, eller vores kanal. Så vi valgte simpelthen at gå hver til sit, hvis man kan sige det sådan. Så nu har vi hver vores YouTube kanal, hvor jeg hedder MG J. Jørgensen, og Nana hedder Nana Jørgensen, tror jeg det er. Så, men ja. Så nu er jeg faktisk rigtig glad for, at nu har jeg min egen kanal, så jeg kan godt lige være ved på min kanal. Jeg kan lave lige være ved. Og jeg havde faktisk tænkt mig lidt at lave en masse forskellige ting. Både en masse challenges, og nogle af dem kommer Nana også med i. Det er ikke sådan, så vi slet ikke ser hinanden mere. Men i hvert fald, at jeg har tænkt mig i hvert fald, at der skulle komme noget forskelligt. Jeg har også tænkt mig at lave nogle Lego-videoer, hvor jeg sidder og fortæller noget om Lego måske laver en collection video og snakker noget engelsk. Der kommer også en del engelske videoer. Så med det her er det. Så jeg havde bare lige tænkt mig at sige det, og så det er sådan en præsentation af min nye YouTube kanal. Så det var det, men vi ses i min næste video. Kan I have det godt. Husk like og subscribe. Hej.